Jeg siger ikke noget. Hvad? Må jeg hedde Danmark, okay? Hedder Danmark. Hvad de hedder? Hvad de hedder? Dansker. Dansk, du er andet end dansk. Danske er virkelig dårlige. De er så dårlige. De laver pizza. Hvad de hedder? Pizza med de er pizza slice. De danske pizza slice. De er fuldstændig dumme. Vi laver pizza. Du ved pizza, ja? Med kæmpe pepperoni. Stor pepperoni. Virkelig stor pepperoni. De går rigtig godt. Danskere. De er syge ud. De ligger og sover. De siger, de arbejder med det. De ligger og sover. Deres arbejde, de ligger og sover. De andre, vi skal ud og arbejde. Vi siger til det. Hvad har du at sige? Nej, dernede! Sig. Typisk Dan. Kunne du løbe hernede? Typisk Dan. Typisk De lyver. De lyver. Tror det er en klon, hva'? Ja. Nå, for hvad de hedder? Du kom fra Afghanistan. Jeg kommer fra Tikrit. Nej, Tikrit. Jeg kommer fra Tikrit. Men den skal... Jeg minder mig Mario, fra Mario Brothers. Hvad de hedder? Mario Brothers. Ja, hvad er den anden? Lilito. Jo, Vilito. Vilito. Roller, tak til det. Lige for helvede. Har du ikke navigationsvej? Det er fint nok. Lige er ikke en bil. Ikke. Kan du høre det? Så fat på hans fingre. Ja. Så er det forkert. Det er lidt reddet for måske. En kamp. Ja, men du skal også lige have fundet en pære først. Nej, pæren er god nok. Hvor fanden det er? Den lyser jo Det er ikke. en god ingen steder, hvad? Jeg hører, det er fucking Danmark. For fucking Danmark, siger jeg bare. Du er alt for tæt.